Hej og velkommen til min lille video. Jeg vil vise jer et billede jeg har malet. God gamle tegneseriefigur Spirit, som Will Eisner skabte engang i, I don't know, 60'erne måske. Starter som altid med blank lærred, blander den første farve, som er den blå baggrund. Og sviner det ud over hele gulvet, som det kan ses. En orange, den skal være sådan lidt støvet, fordi det skal være sådan et gammeldags 70'er farve. Og så skal det selvfølgelig bare lige tørre. Det er det så her. Så skal der tusses lidt op med den højre side færdig. Så skal der udfyldes en masse streger. Artline 70. God tus. Så skal der males masse kanter rundt om. Det bliver sådan en hvad kalder man den? En gammeldags hvid, marmorhvid, som I kunne se her. Ja. Ret fed farve. Og lidt slips. Og lige om lidt hvid skjorte på. Det var simpelthen det.